Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne taske fra Belzac. Her er faldet en super lækker skindtaske, lavet i en grå farve, som også godt kan se lidt brun ud, så jeg vil kalde den gråbrun. Hvis man har meget gråt sort tøj på, vil den se grå ud. Er man meget over de brune nuancer, så vil den se lidt mere brun ud. Den er meget lækker blød i skinnen. Tasken her har mange funktioner. Der er lynlåslomme her på siden, plus en lomme her med et trykknap, og det samme er på den anden side. Der er også en lynlåslomme bagpå, som går hele vejen ned. Hvis vi ser den i bunden, kan vi se, at den er god bred, så den kan altså rumme en masse den her. Vi lige åbner i toppen, kigger ind i tasken, kan vi se, at vi har et rigtig stort rummeligt rum, så det er virkelig en taske, der kan være en masse i. Stribet for, så det er nemt at finde sine ting hernede i. Lynlåslomme på den ene side, på den anden side er der to små rum. Det er sådan, at man kan klikke remmene på, skulderremmene på, så her er den korte der med. Har man ikke lyst til at bruge den korte, så klikker man den bare af og klikker den lange skulderrem på, som er regulerbar, så man selv kan bestemme, hvor lang den skal være. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.